hoppet den ud. Ikke? Jo, men lige fuldstændig. Den hopper lige ud, der kom den lige igen. Den hoppede ud. Det gjorde den, og den anden har bare masser af signal på. Den anden har nærmest ingenting. Det er simpelthen pain in the ass. Får de altså igen. Det er hvad de ikke vil give sig. Ja, det er godt, ja. Skal vi køre hen og hente is et sted? Ja, det er godt. Kan jeg køre her igennem? Nej. Skal det bare være hen i brusen? Nej, fordi